Så blev det fredag og tid til boostet, og tak til alle jer, der har skrevet, om boostet bare forsvundet. Og der kan jeg sige nej, i onsdag der holdt jeg fødselsdag for min datter, og torsdag der optog jeg op mind body hele dagen. Så det er forklaringen, og hvor er det dejligt, at I savner det, det bliver jeg helt glad for. Men i dag er det tilbage, og der skal det handle om de her følelser. Fordi de her følelser, det er jo dem, vi desværre tit vil undgå. Og jeg tænker for rigtig mange af os, der er de her dage med corona, hvor det er sådan en stille dage, anderledes dage, dage, der kalder på en anden type refleksion, der kan vi godt blive sådan lidt følsomme. Altså fordi der faktisk lige pludselig er tid til at mærke efter, eller i hvert fald, så sker der noget andet end det, der plejer, og det aktiverer vores følelser. Og hvordan har du det så med de her følelser? Altså det, jeg altid mærker, når jeg kommer i kontakt med mine nedadgående følelser, altid. Altså oftest, det er sådan min grundstemning, hvis jeg bare giver efter i sådan noget tristesse eller melankoli, det er min sorg og min ærgelse over dem, jeg savner. Savner børnene, når de ikke er her det nu, jeg ikke har dem, og jeg savner mine forældre, der er døde. Altså jeg savner sådan den der sådan grundfølelse af at høre til. Er så dybt, kan det gå. Og sådan er der også ved dig. Der er et eller andet, som du savner. Og det, der er i det, det er jo, at hvis du tør blive der. Hvis du tør lukke følelsen ind. Hvis du tør at gøre den smuk og venlig. Og med et budskab til dig, så sker der noget. Det har vi talt om mange gange. Fordi den har et budskab, og den vil sige noget til dig. Men du skal også huske, at følelsen. Den her grimme følelse, du måske tænker, det er. Den har altså et smukt budskab med sig. Og i den sprække den laver ind til det, du mangler. Det er der, du kan finde lyset. Jeg synes, min sorg er smuk. Jeg har accepteret den. Den sender mig ikke i angstanfald mere. Jeg går ikke videre nedad, når jeg mærker den. Jeg ved, at den er mit lys. Jeg ved, at Mettes univers er bygget på den sorg. Jeg ved, at det er der, hvor jeg opdager mig selv og får fat i min skabertrang, når jeg accepterer. Nå ja, sådan har jeg det også til tider, og når jeg så flytter mit fokus væk fra den der tunge energi, der kan ligge i sorg, når man ikke ser den som en kærlig hilsen, det kan man nemlig også, men hvis man kommer lige til at dyrke den lige hurtigt, så når man ikke går ind i den energi, så ligger der jo en kæmpe, kæmpe retning den anden vej om at skabe det, man mangler. Jeg kan ikke have børnene alle dage, jeg kan ikke få mine forældre tilbage. Men jeg kan skabe et fællesskab og en samhørighed i Mettes univers med dig, der sidder og kigger med nu. Vi er fælles om hver morgen og vil booste os selv opad, fordi vi har committet os til, at vi har gode dage. Det er da et fantastisk fællesskab at have, og der er der masser af kærlighed og masser af nærvær og masser af samhørighed, og der er i hvert fald fravær og sorg. Hvis du tør kigge på dine følelser på den måde, at de giver de her sprækker, hvor lyset kommer ind, så sker der noget helt fantastisk. Leonard Cohen har også sunget om det. At der er sprækker alle steder, og det kan gå ondt og være svært, men det er også der, lyset kommer ind. Det er den smukkeste sang, jeg havde sin til sådan lavet sådan en væg, hvor jeg havde skrevet hans omkvæd på, væggen i mit venteværelse. Nå, det var en anden snak. Gå ud og tag den her fredag. Prøv at høre, der er ikke nogen, der giver den til dig. Ingen. Du kan tage den, og sådan som du tager den, sådan bliver den. Går du opad, eller går du nedad? Vælger du at skabe den i en taknemmelighed og i en styrke med en stor glæde over det, der er? Eller sidder du og piller og roder i det, du vil ønske, der var her? Når du er i det, du vil ønske, der var her, så kan du også se, hvad det er, du mangler. Og så kan du vende rundt, og så kan du tage de første skridt hen imod at skabe det. Det er der, lyset er. Gå ud og tage en dejlig fredag. Det vil jeg gøre. Ha' det godt så længe. Nå ja, og god weekend. Hej.